Ja, der er sket det, at stridighederne er blevet sat på standby. Derfor står jeg her til et eksklusivt interview med Menelaos og prins Paris. Menelaos, hvad er situationen lige nu? Menelaos, hvorfor er du så vred? Jeg er vred, fordi den kujon har hale mellem benene. Paris, er det korrekt, at du har hale mellem benene? Ej, nu synes jeg altså, Menelaos, som bliver lige lidt grov. Altså, hvis vi nu alle sammen bare tager det stille og roligt, så skal vi nok finde ud af det, ikke? Men Lars, hvad siger du til at tage det stille og roligt? Vi skal have ordnet den her krig nu. Mine mænd, de dør. Lad os nu få det ordnet, din kujon. Paris, hvordan ordner vi det her? Jamen altså, som den mand jeg nu er, så synes jeg, at vi skal tage en tvekamp, fordi at, altså, Menelaos har jo overhovedet ingen chance. Hvad siger du til det, min Lars? Jeg er klar. Men Paris, hvad skal der så ske, når alt det her er overstået? Jamen, så skal jeg da have Helena som min skønne hustru. Hvad siger du til det, min Lars? Først og fremmest så bliver det mig, der vinder tvekampen. Og vinderne af tvekampen får Helena og alle de skatte, der hører med. Tilbage til studiet. Ja, det er rigtigt. Jeg løb ind i kong Priamos, og han var meget, meget afvisende. Det er tydeligt, at der er optræk til nogle konflikter i det trojanske rige. Kong Priamos, har du en kommentar til, at Paris stikker halen mellem benene? Har du overhovedet ingen kommentar? Vil du slet ikke svare? Og som I kan se, havde han ingen kommentar. Ulæus, Tag Liden, TV2 8, tror jeg.